nogle gange har jeg så svært ved at huske, hvad det er, jeg skal, skal sige eller vil sige. Og så kluder det. Sådan fortæller Lizzi Larsen om en af de vanskeligheder, som hun oplevede, efter hendes liv pludselig ændrede sig en søndag i december 2012. Den dag var hun taget til kor, som hun plejede. Så begynder vi så at synge, og så bagefter så kender min søsters veninde kom, og så siger hun, sig mig engang, Lizzi, hvad var for noget, du fik brækket af der? Så siger hun, hvad mener du? Ja, men altså, det var noget forfærdeligt volapyk, at jeg havde talt. Lizzi kom på hospitalet og fik konstateret en blodprop i hjernen. Efter blodproppen fik hun problemer med at tale og læse. Hun blev henvist til kommunikationscenteret ved Region Hovedstaden. Her fik hun i første omgang taleundervisning, som skulle hjælpe hende med at få sin tale tilbage. Mit ordforråd er bedre og større nu. Der er mere eller flere ting, der er faldet i hak. Godt, Lizzi. Sidste gang, der lavede vi jo den her manual, sådan trin for trin. Lizzi har stadigvæk problemer med at læse. Derfor har hun fået hjælp til at finde værktøjer, som kan læse bøger op for hende. På den måde kan hun igen følge med de andre i sin bogklub. Det skal vi prøve i dag, for at se, om den manual ligesom holder stik. Ja. Det er blandt andet sådan, at løsninger IKT-konsulenterne som Anders kan hjælpe med. Den gren, jeg sidder på, kan man sige, det er at finde kompenserende løsninger. For eksempel kommunikationsløsninger. Enten hverdagsteknologiske løsninger som tablets og smartphone. Og der er min rolle blandt andet at afsøge området for, hvad findes der af hjælpemiddel-apps eller apps, som kan kompensere for nogle af de problemer eller funktionsnedsættelser, som borgeren har. De elektroniske hjælpemidler, som kommunikationscenteret kan finde til den enkelte borger, giver mulighed for, at han eller hun kan genoptage dele af sit liv på trods af en funktionsnedsættelse. Og det betyder meget. For mange af dem, vi har igennem forløb her, så har de jo oplevet lige pludselig at føle sig måske meget ensomme, eller sat sig lidt ud på sidelinjen, fordi at de ikke på samme måde som tidligere har kunne kommunikere. Så derfor så føler de lige pludselig igen, at de er en del af samfundet, og de får opfyldt nogle af de behov, de har for at kunne være en del af familien igen. Og selvom de måske har mistet evnen til at tale, så kan de faktisk tale igen, måske ved hjælp af nogle redskaber og hjælpemidler.